Her ser du et amerikanerkøleskab fra LG, som er lavet i et flot og stilrent design. Det er et lækkert skab med en rigtig stor kapacitet. Køleskabet har en kapacitet på 394 liter, som kan rumme alle madvarer til selv den store husstand. Fryseren har en kapacitet på 197 liter, som er en rigtig god størrelse i et kombineret kølefryseskab. Derudover har skabet et lavt lydniveau på kun 39 decibel, som betyder, at du ikke kommer til at blive generet af summen fra det. Det er en vigtig detalje, hvis skabet skal stå i et åbent køkkenalrum, hvor man opholder sig meget. Inde i skabet er det udstyret med en smart teknologi, som sikrer, at forholdene er optimale for at holde madvarerne frisk så længe som muligt. For eksempel har den Multi-Air Flow-system, som sørger for, at der er en jævn luftcirkulation i hele skabet. Det sikrer en ensartet temperatur i hele skabet og den optimale luftfugtighed. Det er desuden udstyret med LED-belysning, som giver et godt overblik over alle hylder og skuffer. I bunden af skabet finder du to skuffer. De har en rigtig god størrelse, så de kan rumme en masse. Skufferne er tiltænkt frugt og grønt, som kræver en højere luftfugtighed end andre madvarer. Skabet kan tilsluttes direkte vandtilførsel, og det er en god detalje ved et amerikanerkøleskab, så du får mest mulig glæde af isdispenseren. Det betyder nemlig, at du ikke selv skal påføre vand til skabet. Det klarer den helt selv, og vil derfor altid være isterninger klar til dig. Foruden isterninger, så har skabet også en vanddispenser. Alle skufferne har Easy Pull Drawer, som betyder, at skufferne kører på skinnerne utrolig let. Det er en lille, men rigtig god detalje, som gør, at det er nemt at komme ind i skufferne. Med så stort skab som det her, så kan man frygte, at det bruger rigtig meget strøm, og derfor er dyrt i elforbrug. Men det har LG netop optimeret med en inverter linear kompressor. Med systemet reduceres op til 32% af energiforbruget. Skabet har desuden fået energimærkningen A+, som er i den rigtig pæne ende af skalaen. Har du nogle spørgsmål, så kontakt os endelig på telefonen.